klokken 6:15. Jeg lader lige kameraet stå. Så er det været træt. Og derhenne. Lad os hente to poser. Så det skal jeg lige huske at købe. Sådan en rulle 8 liters poser lige. Men der skal man have mundbind på fra i morgen af, og det skal jeg lige have fundet frem også. Så jeg har det i lommen her. Lad os lige få pakket sammen de dubletter her. Altså de dubletter her skal jeg også, dem skal jeg sammenligne med mine egne dubletter på et tidspunkt. Jeg har sådan en dobbeltsamling. Så min egen samling ligger på reolen bag kameraet. Dubletterne ligger i kasser. Så har jeg tre dobbelt dubletter. Det er dem, jeg har tre af, mindst tre og fire, tre op efter. Så er vi ikke færdige nu. Skal jeg sammenligne mange læsper. Jeg gider bare ikke med i dag. Så er vi ikke helt færdige. Nu skal lige lave mange læsper på det her. Det kan vi måske gøre papir længere her, jeg gider bare ikke mere nu. Og vi skal have en pose med jer. Så skal vi lægge dem her på plads. Vi skal bare oven i billetterne her. To stakker dubletter, så var der et andet mærkeligt blad her. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg tog det fra. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg... Det er nok et affaldsblad. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg tog det fra. Der er nok ikke noget. Det er bare et affaldsblad, tror jeg. Så 2006, der ligger her, det er mine. Men jeg tror så set bare, at jeg vil gå i seng nu. Så jeg gider ikke så fortsætte i morgen. Nå, der var en pose mere her. Så jeg skal lige have gået dem igennem og lavet mange list. Men de er altså rigtig fine, mange af dem her. Og så mangler jeg og 2006 og to, det er 2006 og 2007. De ligger klar, det er mine, og det er så dubletter alle sammen her. Den skal jeg så set bare ind i her. Man kan ikke gøre de ting med en hånd sådan rigtigt. Jeg kan ikke få den ind der. Det skal jeg stille. Ved du hvad, drop det. Jeg skal sidde og gøre det. Der ligger noget på gulvet her, som skal op på hylden.
Og så ligger resten her 2005 og 6. 1999. Nej, 1995 og 96 ligger der. 1999, så ligger noget mere her. Så kan der ligge en mulig andet. Det kigger på en anden dag. Nu har jeg lige brugt 80 kroner på de her, så skal jeg ikke bare lægge sådan her. De er også ved at falde ud. Jeg er nødt til at stille kameraet og lige rette det. Men jeg tror bare, at jeg slukker kameraet her.